Jeg er med i dag, fordi vi skal til at implementere nyt ERP inden for de næste par år, og der er jeg ude efter så meget viden som overhovedet muligt. Jeg synes, det er spændende at komme ind og både at se, hvordan Bredana folder sine kompetencer ud, lyser på nogle af de centrale problemstillinger, som interesserer virksomhederne. Så på den måde ser jeg jo, det er jo fantastisk at sådan set både få endnu større kendskab til Bredana, men ikke mindst også at møde de virksomheder, som i øjeblikket har gang i og understøtte deres forretning endnu mere med forretningssystemer. Jeg elsker sådan nogle former for arrangementer som det her, hvor man både folk, jeg kan snakke med, men der er også mange andre i lignende situation, som man så ligesom kan få noget erfaringsudveksling med. Samtidig med, at det ikke ligger fast, at jeg skal høre på nogle foredrag, som jeg egentlig ikke ønsker at høre om, men jeg kan gå ind og høre det foredrag, der nu ligger i den række, som jeg har lyst til. Jeg synes, det er nogle gode indlæg, der er, og indtil videre har vi også hørt nogle rigtig gode pointer. Så vi allerede på nuværende tidspunkt tager vi noget med hjem. Normalt så har vi jo rigtig mange møder med vores kunder, men at møde dem i sådan et setup, som det er at have dem på sådan en fuld seminardag, hvor vi har en masse faglige indlæg og tale ud fra, men vi får jo netværket på kryds og tværs med de her kunder og emner, så får lige pludselig også måske en sparring med dem omkring, hvor står de i deres projekter, og kan på den måde også drage deres erfaringer med ind i, hvordan vi skal gå til markedet med andre projekter. Jeg synes, at et arrangement som det her er super. Jeg har deltaget tidligere, og synes, jeg får rigtig meget god viden og mulighed for netværke med andre kollegaer rundt i andre brancher og høre deres vinkler. Så alt i alt synes jeg, det er en rigtig god dag.